velkommen til. Hej og velkommen til et afsnit. Jeg skal selvfølgelig spille en meget sjov verden, som mange af jer sådan måske også spiller. Jeg går lige ind på, der må der flere baner, så der bliver lige gået ind. Så er der flere baner herinde. Jeg skal spille Peppa Pig. Så til jer, der ikke kender Peppa Pig, den har 1 million likes. Jeg gav den også lige et like. Så jeg trykker jeg bare lige play, sådan så rører ind på Peppa Pig. Hej. Må den højst kun være 10 minutter? Jeg kan ikke høre mig selv i mikrofonen. Nå ja, så trykker vi play. Play. Er Piggy her? Jeg skal bare sige, jeg kan ikke finde ud af at styre den på den rigtige måde. Oh shit, jeg var ved at dø. Shit. Sig mig. Hvor skal den lille nøgle bruges? Kan I skrive det i kommentar? Okay, jeg kan ikke bare... Pokkers, skal vi spille lidt andet? Noget andet? Jeg tænker, vi spiller noget andet. Og sådan noget, hvem vi kigger på. Skal vi kigge på... Kan jeg ikke kigge på ham der, Joe? Se, I kan se Piggy er lige der. Ej, Piggy, du skal ikke bare stå og danse. Piggy. Jeg kan se Piggy dog bare danser. Skal vi tror lige, at vi kigger på Piggy. Se, hvad her Piggy synes om det. Okay. Piggy, du skal ikke bare stå og danse. Du er ikke bare sød. Så jeg ikke danser bare. Jeg danser også bare. Skal jeg ikke også spille lidt andet? Men det er meget svært. De to, de band, de danser bare. Peppa Pig og danser, og ham der danser. Okay. Peppa Pig danser så ikke. Hvorfor står ham der hele tiden stille? Peppa Pig, du skal ikke danse. Jeg mener, du skal dræbe folk. Du skal ikke danse. Come on, Peppa Pig, du skal ikke. Peppa Pig. Jeg tænker, at jeg spiller en anden verden. Skal vi? Ej, det tror jeg faktisk, vi skal. Jeg tror, jeg har en rigtig god verden. Jeg kan lave min egen figur. Det er meget svært. Jeg vil gerne have min figur til at forsvinde. Nej, ikke rigtigt. Der er ikke rigtig noget, som jeg har lyst til at have på lige nu.
Dann der Pfarrer. Eller der der Hose. Hose hat. Ich gehe in für Hose. Ich gehe in der Hose. Nein. Hat. Den Herr Wangs har ikke noget af gørs. Er det ikke det der? Jo, det er det. Tvæs er stort set. Pås. Er det ikke der? Jo, det er det. Jeg bor snart, ja. Logger ind til shit. Oh god. Så skal jeg join dem? Skal jeg join? Ja. Spiller han? Hvad spiller du? Hvorfor er det hele tiden, jeg kommer til at trykke på det der i stedet for? Synes du ikke, det var irriterende, som jeg gjorde i går? Jeg tror, det er meningen, jeg skal trykke. Han spiller Peppa Pig. God. Dammit. Har du bygget min figur ordentligt? Nej, det tror jeg ikke. Nej, jeg kommer til at trykke på det forkerte. Undskyld, så. Det er alt, hvad jeg har, så. Den. Hvad? Du skal ikke spørge mig om noget, jeg er midt i en optagelse. Og delen far. Der. Nej. Hvad skal jeg dog trykke på, når det er så svært at spille på en computer? Hvorfor skal den gøre det der? Irriterende. Jeg prøver at trykke på den. Det er ikke det. Okay, ej, jeg tager vinger på, så. Den der på. Ej, så kan jeg ikke den der på. Irriterende. Hvorfor? Jeg skal jo. Når han spiller Tycoon, det er det, han spiller. Nej. Ikke Peppa Pig. Selvom Peppa Pig er meget populært, så er det ikke noget for mig. Så tænker, altså, hvorfor kan jeg ikke komme ned så? Fordi. Så bliver jeg sur. Hvor er min hammer? Ej. Det er i hvert fald ikke noget, man skal gøre i virkeligheden, det der. Hvorfor kan den ikke? Hvorfor kan den søge stik? Kan den ikke?
Jamen, for... Nå. Jamen, wak. Jamen, wak, wak, wak. Ej, kan man også trykke med det? Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige noget. Så lad os lige vente her, fordi jeg skal lige spørge mig om noget, så det er... Ja, det ved jeg ikke. Ja, men vi ses. Good updater. Ligesom Tordenskjold siger, så... Hej hej. Der er link nede i beskrivelsen, hvis I skal finde vores kanal. Den hedder Tordenskjold Tvillingerne. Og bare subscribe og like. Så er det sidste sagt. Hej hej.